I dag i studiet er vi ikke engang i studiet, men backstage på optagelserne til Klipfiskerne. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Brian Mørk, og det her det er mit show, og i dag er det en lille smule anderledes i forhold til, hvad det plejer at være. Det der gør med, at vi simpelthen ikke er i studiet. Vi optager ikke et normalt afsnit. Vi er i gang med at optage de to sidste afsnit af Klipfiskerne, det populære TV2-program, og jeg har været med til at producere det et par år i træk, og nu i dag vil jeg tage jer med rundt og møde nogle af alle stjernerne, værterne og gæsterne, alle de kendte mennesker, som jeg er blevet ret gode venner med i løbet af de sidste par år. Når man går tæt op hinanden som kollegaer, så lærer man hinanden at kende, når man får et lidt specielt slægtsbånd og et kendskab til hinanden. Og det er det, jeg har tænkt mig at involvere jer i, give jer et indblik i løbet af dagens program. Så det skal nok blive fremragende. Jeg står nu her sammen med Thomas Warberg, en af de to værter på, eller holdkaptajner på Klipfiskerne. Og Thomas, vi har jo arbejdet sammen i lang tid nu, ikke? Jo. Og jeg synes det har været ret udmærket. Altså, jeg startede en del tid før du gjorde. Har du, dengang du startede, har du på en eller anden måde, har du lært noget af mig i tv-processen at skulle lave tv eller slags? Er det til podcasten det her, eller hvad er det til? Ja, jeg er til Brian Mørk Show podcasten. Ja, det er, kan vi ikke, det, jeg tror ikke rigtig på ideen. Ideen om hvad? Podcast. Hvad mener du, at du ikke tror på din podcast? At din. At jeg har hørt... Det er grundideen. Jeg er ikke så begejstret. Altså min podcast eller podcast generelt? Nej, der er rigtig gode nogen derude. Men jeg har hørt... jeg har hørt et par minutter af din. Det er ikke... Det er ikke... Nej. Så det vil jeg helst ikke. Jeg er så lige stødt på en gammel ven her backstage, Mads Knarborg, skuespiller, og hej. Hej, hej Brian. Vi er jo, og det ved lytteren selvfølgelig ikke, vi er jo begge to fra Roskilde. Det er rigtigt, ja. Og vi kender hinanden fra gamle dage i Roskilde, da vi begge to var... Og det må du ikke helt glemme endnu, hva'? Nej, nej. Det var skægt. Vi havde det jo sjovt, når du skatede, og jeg stod ved siden af og kiggede på, du skatede, og, ja. Og vi havde jo hvad sådan en slags venskab dengang, ikke, som har... Nej, det var din bror, jeg kendte, ikke, mest. Det var ikke rigtig dig, jeg sådan hænger ud. Nej, men du ved, jeg var tit dernede sammen med min bror, ikke? Og så var vi vel sådan et... vi hang ud lidt ligesom en Nej, du var en del af de der gutter, der stod og tit kiggede og gerne ville kunne køre skateboard, kan jeg huske. Jamen, jeg var ikke... Det er rigtigt, jeg kørte ikke så meget skateboard som jeg andre. Men jeg var da... Jeg kan da huske, og det kan du sikkert også selvfølgelig huske, at når de der sommerdage, hvor vi bare hang ud og havde det pisse sjovt. Jeg tror, det var dig, der havde det sjovt i hvert fald. Jeg kan huske, at jeg havde det pisse sjovt med din bror, og du rendte rundt og taggede og sådan noget. Det var mega kikset, men sådan var det jo. Ja, men det pussy er jo, at det er jo sådan en ting, som stadigvæk... Må jeg lige spørge, er det ikke nok, jeg følger dig på... Det, sidst vi mødtes, der var det der, kan du ikke følge mig på Facebook? Det gør jeg, det der podcast-halløje der. Det følger jeg. Er det ikke nok, Brian, eller hvad? Jo, det er jeg super glad for. Ja, okay. Tak for det. Super. Og jeg følger også dig på Facebook. Altså, nå, det har jeg ikke luret, men alright, fedt. God. Men det var bare det. Det var bare det, det egentlig. Tak. Okay, så tak. Håber, det var sjovt at være med i programmet. Det var fandme sjovt, og kæft, det var sjovt. Der var nogle gode venner med der. Både Niels og Lasse og sådan nogle, de fandme... Ja, Niels og Lasse, gamle kammerater. Gode fyre der. Ja, ja, gode gamle venner. Ja. Godt. Men det var bare det. Tak for det. Tusind tak, Mads. Ha' det godt. Ja, ha' det godt. Hej, hej. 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 Hey, tusind tak, fordi du lytter til Brian Mørk Show. Ja, i virkeligheden, tusind tak, fordi du lytter til alle de titler, vi har på lytbar.dk. Vi er meget, meget glade for, at du er der, og at du gider at høre på alt det, vi har at sige, fordi vi er så mega fede, som vi er. Men du kunne gøre os en kæmpe stor tjeneste, og det kunne du gøre ved at gå ind på iTunes, og så vælge den lytbar podcast, du bedst kan lide, eller nej, glem hvad jeg lige sagde. Gå ind på alle lytbare podcastene, og så kommenter på det. Lav en lille kommentar, ros os, fortæl os, hvor fede og hvor seje, og hvor meget du elsker os, og giv os en masse stjerner i anmeldelse. Hvis du gør det, så hjælper det os
på iTunes. Man kan bedre opdage os på iTunes, så folk kan bedre se, at vi eksisterer, og det er det, vi gerne vil have. Folk vil gerne vide, at vi eksisterer. Så gå ind på iTunes, anmeld os og giv os nogle stjerner, så er du bare fremragende. Vi elsker dig rigtig meget. Vi skylder dig en tjeneste. Vi skylder dig simpelthen en tjeneste. Vi kommer hjem til dig, og så gør vi dig en tjeneste. Tak for det, mand. Niels Olsen, gamle ven. Ikke gamle ven. Det er lige noget, vi skal have fat i her. Venner, det er nogen, som man godt kan lide, og som man ser tit. Vi to, vi er ikke venner. Så, kollega, gamle kollega. Ja, vi er i samme branche, kan man sige, langt ude, selvom jeg jo intet har sådan set med lige præcis dit område at gøre. Jeg er skuespiller. Det er du ikke. Nej. Men, okay. Ja. Men du skal også ned nu, kan jeg forestille mig så. Ned i studiet, ikke? Jamen, jeg går ned, når jeg skal. Det passer mig at gå ned. Ja. Ja, okay. Så det finder jeg lige selv ud af. Ja, så. Ja. Jamen, undskyld. Du går ud til nogle af dine andre. Jamen, jeg går så ud, ikke? Ja. Tak, og undskyld for det. Det er jo. Ha' det godt, Niels. Står du her med dagens deltager og god ven og kollega Lise Bostrup. Hej. Stop. Stop dig selv. Jeg har sagt, jeg gider ikke tale med dig, når du har de der briller på. Jeg har sagt til dig, at de har aldrig klædt dig, du skal simpelthen tage nogle nye briller på. Ellers gider jeg ikke tale med dig. Vi kan ikke, far. Nej. Jeg kan ikke, nej, jeg kan ikke, de skal være runde, de skal være ligesom Brian Mikkelsen. Det er en rigtig Brian. De er briller. Har du med? Men jeg kan ikke. Nej, vist. Kom tilbage, når du har fået nogle nye briller. Jeps. Men vi ses indtil. Hold din kæft, Brian. Andreas Bo! Så lukker du røven, Brian fucking Mørk. Nu har du rendt rundt efter mig i 30 år og sagt, vi skal til at være høret, ej, fedt Andreas, flot tøj, hvor er det dejligt, jeg ser dig godt ud, vi gik i skole sammen. Vi har aldrig nogensinde fucking gået i skole sammen, Brian Mørk. Vi er ikke engang kolleger. Du har sagt noget sjovt 2 gange fra en scene. Tillykke med det, mand. Lær det, at jeg afleverer den ene guldreplik efter. Nej, nu slår jeg dig kraftedme. Kan du lære det? Luk op, Brian Mørk.